Miljøterapi er en behandlingsmetode, der kan anvendes til psykisk lidelse patienter. Formålet er at fremme praktiske og sociale færdigheder gennem inddragelse af aktivitet i behandlingsmiljøet. Formålet med miljøterapi i vores projekt er at opnå Michaels bedre livskvalitet. Der er 5 hjørnesten i miljøterapi. Det er morgenmøde, konferenceterapigruppe, supervision og aktivitetsgruppe. Vi skal samarbejde med tværfaglige personale, f.eks. psykolog, fysioterapeut, sygeplejerske osv. Vi møder dagligt og planlægger med Michael og informerer ham om, hvordan den ser ud. Vi aftaler med Michael og hvad han har lyst til i aktiviteter, f.eks. boldspil, gåtur eller andre aktiviteter. Vi tilbyder og motiverer ham til at deltage i gruppeterapi. Det giver udtryk for sine følelser, fantasi og tanker, f.eks. yoga og psykoedukation. Som SSA støtter Michael og giver ham en mulighed til at deltage i flere aktiviteter. Det kan være boldspil. Det kan være gruppe med lystbetonet aktiviteter, f.eks. boldspil, gymnastik eller gå en tur. Miljøterapi kan forbedre hans indre psykisk tilstand, hvor han føler tilfreds og tryg med sit eget liv. Tak for at lytte.